holdsport? Ja, altså det er jo godt, at man er sammen med andre, at man lærer en masse at kende i en holdsport. Det vil sige, at man får måske nye venner, og man får det, man kan kalde et netværk ved at have venner, altså nogen, man kan snakke med, nogen, man kan lave andre ting med også. Med holdsport, man har ikke det hele for sig selv, men når man er i en pressesituation, så er det jo altid rart, at de får en videre og alt sådan noget. Det der godt ved holdsport, det er, at man fælles om de gode ting, og man deler de dårlige ting sammen. Det vil sige, har man vundet en kamp, så man flere må dele den. Har man tabt en kamp, så skal man ikke gå med det alene. Så man lærer rigtig mange ting af ved at være social, når man spiller i holdsport. Det er jo samarbejde og omgås sammen med andre mennesker. Kan man få en bedre tilværelse af at gå til en holdsport? Det kan man godt. Det kan man jo, hvis det er, at man for eksempel ikke har så mange kammerater. Så kan man jo melde sig ind i en klub og gå til et andet, en holdsport. Og så får du gode venner der. Og det er jo rigtig vigtigt, at have gode venner. Der er nogen, man kan snakke med. Så det er faktisk rigtig godt med holdsport.